af Kasper Madsbøl Christensen anholdt. Vær stærk. Bliv ved med at kæmpe. Sådan skrev den Oscar-belønnede skuespiller Susan Sarandon på Twitter, umiddelbart efter hun blev anholdt under en protest mod præsident Donald Trumps immigrationspolitik i den amerikanske hovedstad, Washington D.C., tidligere på ugen. Ifølge britiske The Guardian er Sarandon en af i alt 575 kvinder, der er blevet anholdt i forbindelse med protesten, der fandt sted i et senatskontor i det amerikanske justitsministerium. Demonstranterne skal have råbt, hvad vil vi have? Frie familier. Og sådan her ser demokrati ud under protesten, ligesom mange også bar banner med hashtagget #nummertegn familiespillongtoget. Hundredvis af aktivister protesterer mod nul-tolerance-politikken. Sæt en stopper for alle detentionslejre, står der blandt andet på et skilt. Foto, J. Scott Applewhite Copyright Scanpix. Vrede over indebuede børn. Protesten kommer i kølvandet på den mundlange misære om præsidentens såkaldte nul-tolerance-politik, der har stået på siden af april. Læs også, migrantsag kan koste Trump dyrt, han har påført sig selv et dybt sår. Politikken blev sat i værk af justitsminister Jeff Sessions og har medført, at alle personer, der krydser grænsen illegalt, bliver fængslet og retsforfulgt. Hvis migranterne har haft børn med, er de blevet fjernet fra deres forældre og anbragt i detentionscentre. Flere end 2.000 børn er blevet fjernet fra deres forældre i forbindelse med politikkens håndhævelse, nogle af dem i bure og uden at vide, hvad der er blevet af deres forældre. Politikken har vakt så voldsom kritik, at Trump i sidste uge underskrev et præsidentielt dekret, som skal afslutte adskillelsen af migrantfamilier. Nye demonstrationer i dag. Vreden er dog tilsyneladende ikke mindsket efter dekretet sit krafttræden. Under protesterne, hvor Sarandon blev anholdt, var mange af de demonstrerende iført folietæpper i stil med dem, migrantbørnene har været indhyllet i. Der blev også viftet med skilte, hvor der stod WKR. En direkte reference til en kontroversiel frakke, som den amerikanske første dame, Melania Trump, bar, da hun besøgte et detentionscenter. Læs også, i Really Don't Care, Do U, Melania Trumps frakke vækker forargelse og kritik. De 575 anholdte kvinder er alle frigivet igen. Også Sarandon, der, ud over sin politiske aktivisme, har gjort sig bemærket i film som Heksene fra Eastwick, Thelma og Louise og Dead Man Walking. Der ventes nye demonstrationer i dag.